Her er mit elskede Denon-anlæg. Det har været med mig næsten altid og har aldrig svigtet. Mit gamle Denon AVR 1100 RD-anlæg. Forstærker i hvert fald. Det er ubetinget den bedste forstærker, jeg nogensinde har haft. Jeg har haft nogle stykker, men har altid vendt tilbage til den her. Men den har svigtet mig et par gange. Den ikke vil tænde, kan vi se. Det vil den nu. Det har den gjort 2 gange, hvor jeg har trykket på den her i dag. Hvor den ikke har vil tænde. Højst sandsynligt bare fordi der er en lille smule støv på kontakten derinde. Men jeg synes virkelig ikke, at jeg kan blive besværet med at så tage låget af den. Og så lige rense kontakten. Nej. I stedet for skal jeg vise jer, hvad vi gør med ting i mit hjem, som ikke vil gøre, som vi siger. Kan du komme ud? Hvor er min hammer? Sådan kan jeg jo gå, når man ikke opfører sig ordentligt. Så søn. Nogen, der mangler en volumenknap. Der har vi den jo. Fokuser. Fokuser. Der. AVR 1100 er det. Et lille minde. Måske skulle man gemme det. Sætte det op over sit skrivebord eller et eller andet. Nej, måske ikke. Sådan går det.